De tror det hele til den ene side. Men jeg har ikke valgt nogen side. Selvom jeg står side om side med dem i midten. De andre har intet og alt på deres side, som bliver begrænset til grænsekontrol. De trosløse, de troende, de kloge og de altvidende, det er dem, der råber højt og højst. De overdøver det hele. Ja, det tror de. Men vi er her alligevel. Ja, men vi er her alligevel. For vi hælder, og vi vælter ikke. Selvom vi holder os på skovbunden. Ude af syn i frygt for gribe og rovdyr. Men vi er ikke kujoner. Nej, vi er ikke kujoner. For der er tæer i skovbunden, de bider, hvis vi ikke passer på. Og der er slanger i græsset. Og giftige æbler langs vores vej. På træer i øjenhøjde. Så vi vandrer mod bjerget. Vi vandrer mod bjerget. Vi vandrer mod bjerget. Ja, vi vandrer mod bjerget. For bjerget kom ikke til os. De gav os kun uddaterede kort vejanvisninger. Af veje, der er der forsvundet. I takt med græsset og ukrudt groet vildt og dækket stierne til. Og det var deres skæve tårn og vores skjulte bjerg. Og det var deres doktriner og regelsæt. Og deres mundkurve. Deres asfalterede vej. Træ til siden for fortog, find en ny passager. Jeg fandt en vej, som mennesker har gået til i tusinder af år. En vej, der førte ud til en masse stier. Naturlig behagelig lyd af ro og rindende vand. Så vil du gå en tur med mig? Eller kalder de på dig igen?